Så er der fuld skrue på banditterne. Vi har spist, og de leger. Og hvis det er ved at være tid til, de skal ind og sove, de bliver lidt mere sløve i deres bevægelser og sådan noget. Men de er gode. Det er de. Åh, ja. Må jeg falde ned? Jeg kan ikke komme op. Vi skal ind og putte her kassen. Og vi ligger i hyggelige bløde håndklæder. Jeg er nødt til at vaske bamser, ting og sager. Ja. Og jeg har fundet af, hvad ham skal hedde. Ham den lille bandit her. Ham skal hedde Samson. Ja, ham hedder Samson. Hej. Hej. Han er simpelthen så sød. Atjo. But. Hun er en ren bandit lige nu. Sådan. Ja. Så kan jeg lige tæve lidt på min søster. Det er også okay. Hej skatpigen. Skatpigen. Der er en af mine store, der synes, det er okay, at vi lige piller radiatoren ned. Det synes jeg så ikke, det er. Hej, skat. Ja. Er du ved at sige godnat? Ej, lille pige. Nej, hun kommer op for at sige putte. Ja. Hun kommer op for at skulle putte. Der kommer Bimse. Der kommer Bimse og hilser på. Ja, op. Du skal ikke så langt, skat. Åh, hapsen. Vi er faldet ned af sofaen et par gange. Det er hende altså. Så. But. But. Digi, bum. Ja. Men Ja, sådan. Hvad så? Hej, skat. Som I kan se, så I kan sige så rigtig godt, at de er nogle skønne banditter. Ja. Ja, hapsen. Og vi skal ind en tur omkring dyrelægen. Ja. Så ikke i dag. Det bliver højst sandsynligt onsdag eller torsdag. Så det er ganske udmærket. Så over and out. Vi skal i seng, så mislingerne siger godnat for nu.